Hvis du har set kanalen før, så ved du, at jeg elsker CPH-platformen. Jeg elsker alle de bars, de er med til at levere til folket. De har lavet det her nye her, der hedder 60 Second Bars. Så det vil bare sige, at rapperne de får 1 minut til at gå ind. Og jeg synes jo, at i episode 1 og 2, der fik vi to mega dygtige rappere, som havde en masse på hjertet, og de leverede så troværdigt. De der sådan crazy, intricate, sindssyge rhyme schemes, metaforer og alle sådan nogle ting, de var ikke til stede. Og det er jeg spændt på, om de er her i episode 3, hvor at Skinny lægger bars til folket. Han rapper på engelsk, og jeg forsøgte lige at se, om jeg kunne finde lyrics til den. Det kunne jeg ikke, men jeg skal prøve at lytte så godt efter, som jeg nu kan. Jeg er spændt på, hvad Skinny har til os. Der var et eller andet sidste år, tror jeg det var. Kan det ikke passe, det sidste år, hvor Skinny han sagde, at han egentlig var færdig med musik? Men så kom han tilbage igen og har lavet, hvad var det, den hedder, Drillin' and Dippin', og han lavede sådan en anden ting her for nyligt og sådan. Men ja, 60 Second Bars, Skinny, let's go. Support platform, shout out to everyone in the building, you got what I'm saying, cuz? Hey. Man, I set back for a comeback. I done lost shit, I can't run back. Some dumb shit that costs, man, the real trust and the love, fam. One gang in my own lane and no sudden change, and I'm all game. Sorry, but I don't get too close. On the streets, it's very skinny man season. Always in season, a meet and a greet. I'm done with the speaking. Seeing is believing, you know that I mean it. Times that I lost and I broke it even. What a good feeling when I get peasing. I don't really know what's more appealing. Han leverer i hvert fald også sådan ret imponerende. Altså man kan også høre, at han har brugt en del timer på at perfekte sin rap. Du står ikke bare op den ene dag, og så rapper sådan her. Altså han starter stille og roligt, og så kommer de her drums ind, og så sætter han ligesom tempoet op. Og fortæller egentlig, at han har været igennem et par setbacks eller noget, men nu er han her igen. Klar til at spise hele lortet. Done with the speaking, seeing is believing, you know that I mean it. Times that I lost and I broke it even. What a good feeling when I get peasing. I don't really know what's more appealing. The stack here in the ceiling. All the cats down won't stop eating. Bon appetit. I never crack on the pressure. I love getting bread, I love getting cheddar. Been a man since selector. T29 was more than a venture. Days in December, me and K-Trap was doing whatever. 3 indtægter, 2 vej ind, så jeg løber lidt ekstra. Finesser, håber det bedre. Vent, hvad? Days in December, me and K-Trap was doing whatever. 3 indtægter, 2 vej ind, så jeg løber lidt ekstra. Finesser, håber det bedst, men det værste forventer. Se sjov type mennesker, nu er alle lige pludselig blevet fædre. Jeg tænker i mængder, folk de har svært ved at sælge en tester. Som om tingene vil ændre, skinny man er Dan, jeg er jo borgmester. Yeah, yeah. Okay. Damn. Ja, okay, vi bliver nødt til lige at se igen, der hvor han switcher fra engelsk til dansk. Shit. Days in December, me and K-Trap was doing whatever. 3 indtægter, 2 vej ind, så jeg løber lidt ekstra. Beatet, som var rigtig fedt, er produceret af Cell, og det er mix af Most Wanted Beats, og videoen er selvfølgelig også filmet af Aske igen. Jeg synes igen, at i episode 3, der er det stærkeste, det er helt sikkert leveringen. Og jeg tror egentlig bare sådan, at mit fokus her skal være, at der er blevet leveret rigtig godt. Og så var der helt sikkert også nogle fine rim, altså sådan nogle fine dobbeltstavelses rim. Ikke noget, som at man ikke har hørt før. Der var ikke noget, sådan, hvor man sådan taber kæben og ligesom siger wow, du ved. Altså jeg synes jo helt ærligt, det der med at skifte fra engelsk til dansk lige pludselig, det er et pisse fedt move. Jeg forventede det ikke. Er der nogen af jer, der forventede det? Fordi dem, der kender til Skinny, de ved, han har de der, du ved, British bars for os. Igen, jeg har sagt det, jeg føler også, at det her, den her platform her, det her koncept her, passer også rigtig godt til folk, som er de der lyrical miracle rappers, hvor at man virkelig får de der bars oven på bars oven på bars. Så jeg glæder mig til at følge med. I ved det, jeg elsker 60 Second Bars, jeg elsker CPH platform, jeg elsker bars. Bars er det fedeste for mig. Så ja, skriv hvad I synes. Hvordan synes I at Skinny klarede den? Og har I en favorit blandt de tre? Hvem er bedst? Awada, Mowgli eller Skins?
skriv det. Tak fordi I så med. Peace.